Jeg vil vise, hvordan du kan tegne en skitse af en trekant i Inspire. Start med at tilføje en applikation, der hedder Geometri. Og så går vi ind i værktøjskassen og laver en figur. Der er en trekant her. Så klikker man på tre punkter, som udgør trekantens vinkelspidser. Og nu kan man se, det er ligesom, jeg kan stadigvæk lave punkter, men det har jeg jo ikke brug for. Så nu går jeg ind i handlinger og vælger markør, fordi så er jeg kommet ud af det. Så kan jeg tilpasse min trekant, til den ser ud, som jeg gerne vil have den. Det er måske sådan her. Og så vil jeg gerne sætte nogle navne, altså nogle benævnelser og nogle værdier på trekanten. Jeg kan starte med at navngive vinklerne her. Jeg går ned her, og så højreklikker jeg, og så vælger jeg navngive. Og så kan jeg jo kalde den her vinkel for A, og så trykker jeg Enter. Så kan jeg flytte etiketten, hedder det, så den står et passende sted. Det samme gør jeg med de andre punkter. Husk at trykke Enter. Når jeg så hiver i trekanten, så følger de her etiketter faktisk med. Nu vil jeg også gerne navngive siderne. Og det ville jo være dejligt, hvis man lige kunne højreklikke på en side og så navngive den, men sådan fungerer det ikke lige her. Så jeg går ind i handlinger og tilføjer noget tekst. Man kan nemlig godt skrive tekst herinde. Så lad os sige, at jeg gerne vil skrive på den her side, at den hedder lille a, og jeg har måske fået at vide, at den er 10 lang, og trykker Enter. Så er der et tekstfelt her. Tekstfeltet er ikke knyttet til den side her, så hvis jeg flytter rundt på trekanten nu, så følger teksten ikke med, så den må man lige selv flytte med. Sådan kan man gøre det. Det kan også være, at jeg gerne vil sætte måltal på en vinkel hernede. Det gør jeg på samme måde. Altså ind i handlinger og tekst. Og det kan være, at den vinkel er 40 grader. Og hvis man ikke lige kan finde gradtallet på sit tastatur, så kan man gå ind her i under matematikskabeloner og tegn. Der er i hvert fald et gradtegn her. Jeg dobbeltklikker på det, og så bliver det overført her ned til tekstfeltet. Og så trykker jeg Enter. Og så kan jeg lige flytte det herover. Ja, og sådan kan man jo gøre det. Jeg vil lige vise en enkelt ting. Det kunne godt være, at man for eksempel har brug for at konstruere en højde. Højden fra B og ned på siden her. Nu vil jeg ikke vise, hvordan man konstruerer det, men bare, hvordan man laver en skitse. Det vil sige, at jeg vil gerne tegne et linjestykke fra vinkel B og vinkelret ned på C. Så jeg går ind i punkter og linjer og vælger et linjestykke og klikker på B. Og så prøver jeg at se, hvornår det sådan cirka er vinkelret. Det er det vist her. Sådan der. Og så ligesom før nu, er jeg i punkt mode. Så jeg går op i handlinger og trykker markør. Så kan jeg eventuelt justere siden her, hvis jeg synes, at den så ikke helt vinkelret ud, men det er vel okay. Hvis så jeg synes, det er irriterende med det der punkt, så kan jeg fjerne det. Men inden jeg lige gør det, så vil jeg lige vise, hvordan man kan lave sådan en markering her af en ret vinkel. Det kunne man for eksempel gøre med figurer og rektangel. Og så klikker jeg lige her og her og her. Sådan. Lige op og dyppe i markøren. Så har jeg lavet et rektangel her. Nu vil jeg gerne skjule de her punkter. Så jeg højreklikker på det her punkt og vælger skjul. Ikke fjern, men bare skjul. Og skjul. Skjul. Og skjul. Det ser lidt pænere ud. Sådan. Så kan det være, at jeg lige skal sætte navn på det her skæringspunkt. Og det kan jeg jo også gøre med tekst. Det kan være, at det skal hedde H. Enter. Sådan.
Ja, så sådan kan man lave skitser af trekanter i Inspire.